Ved du godt, at julemanden bor i Ølgod? Når altså ikke han har travlt i sit værksted i Grønland. Nej, men den er god nok. Han er lige ankommet og sover tungt efter en lang rejse med rensdyr og kane. Han er blevet så glad for at holde jul i Ølgod, at han har taget hele familien med i år. Derfor har han også bestilt en ny seng. Søndag den 1. december skal familien vækkes. Hvis du vil være med, så er der afgang fra torvet kl. 10, hvor FDF-orkester spiller og guider os hen til vandtårnet. Hvorfor julemanden i sin tid valgte Ølgod? Se, det får du forklaringen på af julemandens kone, når vi sammen med julefamilien er tilbage på torvet. Her tændes træet, hvis altså vi hjælper hinanden med at råbe trylleordet. Som tak for hjælpen deler nissebørnene chokoladejulkalender ud til alle børn. Vi ses til jul i Ølgod.